Echo, echo, echo. Vi har Burger King. Nu kører vi igen, så jeg kan finde mine nøgler. Det er vist lige hernede i lommen. Anton og Per har lige spændt sig i scenen. Og så er det tur igen. Hvad der er tilbage i sydfløjten. Gert har identificeret, hvor den sidste rest er. Den er simpelthen her. Og teamchefen, hvad siger han? Jamen, der er ikke andet at gøre. Nu må vi prøve at finde nogle penge og få banen op og køre igen. Så må vi snakke med sponsorerne nede i Norditalien. Og hvis ikke det kan være anderledes, så må vi snakke med dem, vi kender nede i Syditalien. Var det ikke meget sjovt? Jo, det var fandme godt. Jeg blev en lille smule i panik deroppe. Jeg kom i tanke om, det var faktisk meget store huller. Så kommer nogle røde. Vi vil have nogle røde. Whoops. Så er det en Exceed, så er det ikke det? Den er ret lille. Så den der med turbo hele lort på. Tak for kaffe, mand. Den er totalt vild. Og nok den anden der.
Anton. Så er vi ude at køre. Det var meget godt. Det var spændende. Det var modigt. Ja. Fordi jeg gætter jo på, at vi har cirka samme bremselængde. Det er faktisk det, jeg satte på. Men så gik den godt, eller hvad? Den trækker og alt det der, den skal. Ja, det gør den da i hvert fald. Men den er... undervognen er en udfordring, altså bagsædet er levende på den. Altså. Det er sikkert cool for en rutineret racekører, men for mig der er det lidt af en overraskelse indimellem. Ja, var det 2 gode runder? Ja, den første var specielt rigtig god. Ja. Fordi jeg tror, jeg kun lavede en fejl. Det var ikke dårligt, Jeg kan ikke køre meget hurtigere end det, så jeg nok lige kom nogen i 11, tror jeg.